Vi tester. Goddag og velkommen til Voodoos Streetwears kanal her. Yes sir. Yeah. Og det er vores første video. Vi skal i dag pakke det nye ZX 700 Adidas Originals. Yeah, man. Hvis vi går med herover, så kan I se, hvordan det ser ud. Skal jeg lige se, om vi kan få kameraet til at vende om, Tino? Tino? Ja? Er du klar til at pakke de store sko ud? Ja, det er jeg. Vent. Der skal være spænding på nu. Der skal være spænding på. Trummer. Og vi kører 3, 2, 1 nu. Og så har vi dem her. Wow, det er godt nok fedt. Ja. Hvad synes du om dem, Tino? Jeg synes, nu synes jeg har set dem så mange gange før, men jeg synes, de er altså cool nok i hvert fald. De er i hvert fald holdbare. Hvordan skal vi ellers sige det? Altså, solen den er sådan næsten som om man kan faktisk stå fast også i sne og i alt muligt vejr. Ja. Og så skulle du meget gerne også være vandtætte. Ah, det er det ikke. Det er det ikke? Nej. Okay, så tager jeg fejl alligevel. Ja. Men de er da fede. De er meget fede, ja. Må jeg lige prøve at se? Ja. Det er grå og hvide striber, så det klassiske, som man kender. Ja. Sålen, det er en helt klassisk ZX 700 sål, som man kender det. Jeg ved, at sidste år havde de en model, hvor det var grå nuancer, der var på herovre, ikke? Ja. Og så hvad var bunden? Den var også grå, tror jeg, på den forrige model, sidste års model. Men den er sort i år, kan jeg se. Men ja, super fede sko. Og jeg tror prisen er på 6,99 eller 7,99. Er det 7,99? Det er 7,99, Tino. Tino, din sneakerhead. Ja. Hvad vil du give den i stjerne i sneaker point? I sneaker points, ja, der vil jeg give den. Hvad vil jeg give den? Altså, jeg vil nok sige 7 sneakers vil jeg give den. 7 sneakers. Ja. Super. Har vi også fået noget helt nyt fra Adidas ellers? Ja, men det kommer til vores næste video. Det kommer til vores næste video. Ja, okay. Ja. Følg os Mium Jolo! Det skulle du ikke sige. Nå, det skal jeg ikke sige. Skal du sige, følg os på Instagram? Ja, følg os på Instagram og tjek os ud. Vi kommer nogenlunde godt op med nogle gode tilbud. Så lige nu er vi snart ved at være færdige med vores januarudsalg i hvert fald. Men skynd jer herned og bare shop amok. Ja, jeg vil sige, Tino er lidt dramatisk i det, men ja, følg os. Ah! Peace out. Peace out.